Claus, hvad tænker du på lige nu? Skal jeg tænke sig omkring os? Vi har en bugtaler i studiet. Nej, det er fordi, at din næsepusten, den går i mikrofonen. Den sidder for tæt på næsen. Min næsepusten? Ja. Din blæst, eller blåst, eller hvad det hedder. Hedder det? Ja, hvis det er en valg, så hedder det blåst. Så er der også en biolog i studiet. Fantastisk. Claus, jeg stiller dig faktisk et spørgsmål. Hvad tænker du på det? Jamen, jeg tænker på, hvordan det her det skal gå. Ja. Jeg er også selv lidt spændt på det. Fordi det her er jo faktisk Maskinrummet, og dermed en podcast fra Erhvervshus Fyn. Og mit navn er Jan Bonde, og ved siden af mig står Claus Knakkergaard, som jo normalt er vært på vores anden podcastudgivelse i huset. Robotterne kommer. Er du kommet godt i gang med den? Det synes jeg. Vi er oppe på 6 afsnit nu, og har været godt omkring vores fynske erhvervsfyrtårn, NextGen Robotics. Hvordan er det egentlig at lave noget, hvor udgangspunktet egentlig er, at du ikke ved ret meget om det? Men det er fantastisk. Ja. Det er lidt ligesom at stå her. Fordi jeg står jo rent fysisk i hjørnet. I har fået bordet, men ledningen er ikke lang nok til, at jeg kan stå ved bordet. Så jeg står over i et hjørne og graver mig ind i robotverdenen. Ja, spændende. Jamen, altså, jeg kan godt forstå, hvis du sidder derude og lytter og tænker, at det er fandme en mærkelig begyndelse på en episode, det her. Men det handler jo om, at nu har jeg lavet Maskinrummet i godt og vel et år, og vi er, jeg tror, jeg lige har udgivet episode 38, faktisk. Lige præcis. Så vi er jo sådan ved at være sådan godt sammentømret i forhold til, hvordan man gør det, og jeg kan lige præcis lide, at det her er en podcast fra Erhvervshus Fyn, og mit navn er Jan Bonde, og bla bla. Den kan jeg sådan set udenad. Og det er jeg stadigvæk glad for, at det skal jeg stadigvæk gøre, men jeg har bare haft lyst til at finde et nyt koncept, som kan lægge oveni og lave en gang imellem. Dels fordi, at jeg også synes, der er noget energi i at få en medvært ind, som dig, Claus. Det kan også være alle mulige andre fra huset, men nu er det jo lige dig, fordi det er jo dig, der står med den faglige kompetence her i vores kommunikationsafdeling omkring det her. Og så også fordi, at jeg jo også har haft nogle gæster, som jeg rigtig gerne vil have ind i Maskinrummet, men som jeg ikke har kunnet få herind, fordi at der ligesom har været præmissen for at lave Maskinrummet, det er, at det skal være noget, som virksomheder kan bruge til noget. Og der har vi jo bare nogle mennesker, som sidder og arbejder meget i, Maskinrummet af Erhvervshus Fyn, og dermed ikke er så henvendte, som de gæster, jeg normalt har. Blandt andre dig, Bent Oselgaard, når de slået op på vores hjemmeside, der står der bare driftschef. En lidt kedelig titel, når man tænker på, at der er andre, der har mange flotte titler og sådan noget. Men du er driftschef. Ja, det er korrekt. Det er rigtigt. Jamen, velkommen til Maskinrummet. Og men det er alt andet end kedeligt, vil jeg gerne sige. Ja, du er i hvert fald alt andet end kedelig. Det vil jeg så gerne sige. Men hvad ligger der i ordet driftschef? Hvad er det, du laver? Ja, det hedder i dag, kalder man det et projektkontor på fynsk. Og overordnet set har jeg ansvaret for, at de projekter, vi har i vores portefølje, at de kommer hjem, at de kommer i mål, og det hedder sig på økonomi og på måltal. Det er sådan den korte version. Men det er jo ikke mig, der gør det. Intet er jo muligt for den, der har de rigtige medarbejdere, og der er jeg ekstremt heldig, at jeg har nogle både dygtige og dedikerede medarbejdere. Det ved jeg godt, det siger man jo altid i mange sammenhænge, men det har jeg faktisk her. De brænder for det. Og kendetegnet for de jobs, jeg har haft i mange år, er, at jeg har haft medarbejdere, som er væsentligt dygtigere end mig på alle parametre. Så mine roller har været at facilitere dem, og sørge for, at de har nogle rammer, der gør, at de kan være de bedste udgaver af dem selv, og levere varen, og det gør de. Super. Flere af dem har jo været i Maskinrummet undervejs. Okay, Bent, vi skal snakke om mange forskellige ting her i den her episode. Jeg tænker, at den præmis, der ligesom ligger, det er, at når vi er færdige med det her, så har vi løst 2 opgaver. Bent, du har svaret på 5 spørgsmål, som er relevante for virksomheder på Fyn. Okay. Ja? Ja, det er jeg med på. Og, kære venner, så skal vi have fundet ud af, hvad det her format overhovedet skal hedde. Ja. For det kan ikke bare hedde Maskinrummet. Det kan ikke bare hedde Maskinrummet, fordi Maskinrummet er lidt noget andet. Men det er stadigvæk Maskinrummet, der skal bare være en undertitel på det også. Og jeg kan lige så godt sige, som det er. Jeg havde selv sådan en arbejdstitel, der hed De 5 bud, men Claus, du har sagt
det går ikke? Det er meget... For det første er det meget kommanderende, og så er det også meget religiøst. Ja, jeg kan også selv høre det. Det læner sig op af noget i hvert fald. Det tror jeg, vi kan finde om. Ja. Men jeg tror også, det er meget godt, at det er Bent, der er med i studiet til at finde ud af, hvad det skal hedde. Ja. Når man sådan går og hører Bents vittigheder, så der ligger noget ekstremt kreativt derinde. Nu er vi jo ikke gået i gang endnu, og det er heller ikke kommet med de der 5 spørgsmål, og dermed heller ikke fået de 5 svar. Hvis vi nu skulle komme med et bud lige nu, og jeg sagde bud, men et bud på en undertitel, hvad skulle det så være? Hvad kunne man forestille sig, det skulle hedde? Det ord lige faldt ned, men det bliver også lidt langhåret. Det var essens. Essens? Ja, men det er fordi, jeg siger, at jeg går efter, hvad er det, vi kan indefra. Og det er jo, at vi forsøger egentlig her at skærme virksomhederne mod de her regelsæt, som jo ikke er nødvendigt fremmende for det, vi i øvrigt ellers gør, netop leverer erhvervsfremme. Og der synes jeg, vi gør noget, eller der bestræber vi os i hvert fald på. Det står simpelthen som det er jo vores mantra egentlig, at vi skal gøre det så nemt som muligt og så enkelt som muligt for virksomheden at deltage i de her programmer. Men der er jo noget formalia, noget dokumentation, kontrakter, papirer og andet, der skal underskrives og udfyldes, som ikke nødvendigvis tilfører værdi til det, vi i øvrigt forsøger at gøre her. Ikke? Så den der opgave med at hjælpe med det, den er ret central egentlig. Det er det, vi i dybest set i vores kerne forsøger hele tiden at arbejde med, men hvor vi jo skal arbejde sammen med de andre erhvervshuse, med Erhvervsstyrelsen og andre gode kræfter. Så det er jo ikke noget, vi desværre alene bestemmer. Okay, det er sgu et godt bud. Altså, maskinrummet, essens. Essensen af maskinrummet. Eller essensen af maskinrummet. Nu har jeg skrevet ned på et stykke papir, så kan vi jo vende tilbage til det og se, hvordan og hvorledes vi synes, når det sådan skrider frem. Men hvor er du egentlig fra? Jeg er født og opvokset på Helnes, på Sydvestfyn, syd for Assens. Meget tæt på Snave. Ja, før det var en ting. Før det var en ting. Du er jo en rutineret herre. Altså. Ja, det tænker jeg. Ja. Og hvad så? Hvor har du været henne, og hvor bor du i dag og sådan noget? I dag bor jeg i Svendborg. Nede ved Svendborg Havn. Gift med min kone Henriette. Og jeg har 5 voksne børn. 5? Ja. Hold da op. 4 af mine egne og en bonusdatter. Ja. Og så er der foreløbig 5 børnebørn og more to come. Fantastisk. I kan godt høre, det der tal 5, det vil noget i den her episode. Ja, det er rigtigt. Der er et eller andet der. Ja, det forklarer også mængden af farvittigheder, der kommer over fra dig. Ja, der er nok noget dad joke, der ikke helt er blevet taget ud af mig nu. Ja, det må det heller ikke. Det er fantastisk. Nå, jamen, men du har jo også været ansat på Langeland. Ja. I en rumtid, ikke? Hvor lang tid var det? Det nåede at blive til, og jeg skal lige tænke mig om, det var fra 13 til 21. Ja. Og der var du hvad? IT? Da jeg startede som IT-chef, og så blev jeg IT- og digitaliseringschef. Ja. Da vi fik et skift på kommunaldirektørposten. Ja. Så det var der, hvor jeg kom egentlig tæt på det, vi arbejder med i dag, eller kom tæt på det kommunale og det offentlige. Men før der havde jeg arbejdet i KMD i mange år, i 13 år helt præcist. Okay. Hvor jeg også har haft, jeg har haft den samme titel, men det har været noget helt andet, hvor jeg arbejder med drift og support, og egentlig også salg. Og før den, så har der været et eksporteventyr også, hvor jeg var i det gamle Semco, det hedder Kronede Semco, som i dag hedder Bravida, og havde fornøjelsen af at sælge vakuumtoiletsystemer til højhastighedstog. Primært på det europæiske marked, ja. Toiletter, som startede med en prisseddel, der hedder 70.000 kroner, og så gik de ellers deroppe af. Det dyreste, jeg har solgt, var 225.000. For et toilet? For et toilet. Det er jo en bedrift. Ja, det tænker jeg egentlig også. Men hvad er din uddannelse, Bent? Jeg er lærerekspedient. Okay. Det er oprindeligt uddannet med indkøb koblet på i en lille elektronikvirksomhed. Faktisk en startup nede i Assens. Startede ude i Voldbro i udkanten af Assens, flyttede ind til Assens. En lille elektronikvirksomhed, som udviklede audiometrisk udstyr til ørelæger. Audiometri, det er alt det udstyr, man bruger til at måle hørelsen på børn og voksne på forskellige sæt og vis. Og havde jeg så mine første 2 år i erhvervslivet, i lære der, hvor jeg arbejdede med lærerindkøb.
Fantastisk. Ja. Du kan ikke lade være med, når du siger Assens og noget til høreapparater og sådan noget, så tænker jeg jo starten på Interacoustics. Lige præcis. Ja. Det var det. Okay, fedt. Det var grundlæggeren Pierre Honoré dengang, som grundlagde det. Okay. Det er godt nok, du har været godt rundt omkring. Ja, det har jeg. Jeg har prøvet mange forskellige ting. Ja. Okay, men det giver jo så også et godt grundlag for måske at stille det første spørgsmål, Bent, som vi gerne vil have, at du skal svare på. Hvad bør en virksomhed have fokus på i 2024, hvis man spørger dig? Jamen, top of mind lige nu, det vil være det, vi kalder bæredygtighed. Fordi det er det, der på forskellige vis kommer til at ramme. Men når det er sagt, så kan man sige, det er jo selvfølgelig op til den enkelte virksomhed, og de konkrete udfordringer, de står med, der gør, hvorvidt man skal have hovedfokus der. Men der er rigtig meget der, som vil ramme virksomhederne. Også selvom de små virksomheder i dag ikke, eller i første omgang her, ikke er underlagt de samme krav, så er det jo sådan, at de store virksomheder, som bruger de her typisk mindre fynske virksomheder som underleverandører, at så var der drøbet noget af på dem i forhold til nogle krav omkring, hvordan de kan levere på deres CO2 og bæredygtighed. De krav skal vi have rustet dem til at være klar på, så de ikke bliver valgt fra, for det vil de blive. Det bliver en parameter, ganske enkelt. Så hvis ikke man kan redegøre for sit ESG-regnskab til det niveau, man nu bliver efterspurgt, så vil man risikere at miste sine ordre. Hvordan mærker du det i dit arbejde i dag? Altså, du sidder jo med tilskudsprogrammer og så videre. Altså, er der allerede der en del af? Ja, det vi mærker er, at der er ikke nødvendigvis den rigtige søgning, eller tilstrækkelig stor søgning på de programmer, vi har i øjeblikket, og når vi spørger efter, hvad er det, der gør, at virksomheden ikke lige bider til bolle på det, vi jo selv synes er nogle fantastiske værditilbud, så er det, at de er i tænkeboks. De står lidt og ved at finde ud af, hvad vej skal vi gå? Og det er sådan set den hovedudfordring, at de fleste har, at de kan være i tvivl om, hvad er det rigtigste at gøre lige nu. Og det materiale, der sådan er tilgængeligt af de officielle kanaler, det gør det ikke nødvendigvis nemt for en virksomhed at lige finde ud af, hvad er kvadratroden af de her mange udfordringer, så hvor er det lige, jeg skal sætte ind i den rigtige rækkefølge, for at jeg hurtigst muligt kommer i mål med det, der skal gøres. Men det arbejder vi også på at finde en løsning på. Men er det så fordi, at du nævner selv bæredygtighed, og du siger, at det er der, at du vil sige, at det er det vigtigste. Men er det så fordi, at det, man som virksomhed skal stå og tage stilling til, kunne lige så godt være for eksempel digitalisering eller AI, eller altså... Bestemt. Helt sikkert. Og det er derfor, at den vigtigste funktion, vi har her, det er jo vores rådgivning. Den kommer selvfølgelig også fra de enkelte projektledere, de enkelte spor, men det er jo primært her, hvor vores forretningsudviklere gør en indsats ved, at de kan ret hurtigt gennem samtaler med virksomheden finde ud af, hvor er det, de skal have sat ind. Og det kan godt være, at det er noget digitalisering, inden de går i gang med at ske, fordi de har måske ikke et tilstrækkeligt styr på deres logistik, eller deres værdikæder, deres sourcing. Og hvis ikke de har det, så kan det blive svært at så levere de data, der er nødvendige for, at de kan dokumentere deres ESG. Så derfor kan der sagtens være en digitaliseringsindsats, eller noget andet, som ligger forud, for at gøre dem klar til at lave den her i øvrigt vigtige opgave. Så det, jeg hører dig sige, det er, at over alt andet lige nu, der ligger ESG og bæredygtigheden. Altså det er man simpelthen nødt til, selvom man... Ja, det er det, der fylder, kan man sige. Der er jo mange dagsordner. Du hører også fra altså LinkedIn, kan man jo ikke undgå AI, og det er også fint, og det kan helt sikkert også hjælpe rigtig mange. men man skal finde ud af, hvordan AI i sig selv gør jo ikke noget. Den gør jo kun, hvis du kan stille den de rigtige spørgsmål. Der skal man så finde ud af, hvad er det for nogle ESG-spørgsmål, eller hvad det nu er, man gerne vil have løst, eller have assistance til. Hvad er det for spørgsmål, vi skal stille for at få løst vores hovedudfordringer? Så er vi tilbage ved det, der hedder forretningsplanen. Hvad er det, jeg skal som virksomhed? Hvad er de vigtigste ting? Hvad er rækkefølgen i dem? Og der ligger ESG ikke nødvendigvis i toppen, men der er ingen tvivl om, at ESG kommer til at ramme dem, og derfor så vil der være tiltag, der skal gøres, for at man vil kunne være i stand til at levere ESG-regnskabet. Eller data til de kunder, man har, som er forpligtet til at skal afrapportere. Claus, du og jeg, vi er jo sådan set journalister nede i maven, og lige nu kommunikationsfolk. Hvad tænker du, når jeg siger, eller når Bent siger bæredygtighed? Bare sådan helt generelt. Altså, for det er jo et buzzword på en eller anden måde. Jamen, jeg tænker helt umiddelbart, at det er jo ikke kun noget, der fylder noget hos virksomheder. Det fylder jo noget hos alle. Jeg har lige skiftet bil til en elbil.
havde en dieselbil før. Det er en fed bil, du har fået. Det er en fed bil, jeg har fået. Hvad har du købt? Jeg købte en ID Boss. Okay. Ja. Og det var simpelthen... Jeg har kun 3 børn, står og laver. Fiktive godsøjne i luften. Men det var simpelthen ud fra, at vi skulle have en større bil. Har du virkelig ikke 4? Frank, ja. Min hund Frank, har jeg også. Og han er faktisk en god grund til, at vi købte netop min Boss, for der skulle også være plads til ham. Men vi havde jo en dieselbil. Jeg havde faktisk 3, fordi vi har også nogle gamle. Den ene blev jo solgt i går. Jeg har solgt en Land Rover til Ærø. Tillykke med det. Ja, den skal ned og køre på Ærø nu. Det bliver godt for den. Men det gav jo ikke mening for os at købe en fossilbil, synes jeg. Vi bor inde i Odense C. Når jeg kører ud af min rundkørsel, så kører jeg direkte ind i en miljøzone. Der må Land Roverne ikke køre, men på et eller andet tidspunkt kommer det, så bæredygtighed fylder bare enormt meget. Så det er jo logisk, at det også fylder noget for virksomhederne. Og det jeg også synes, jeg kan mærke, nu er vi jo så heldige at få lov til at arbejde lidt med ESG i vores netværk, er jo, at jeg synes, det er dejligt at se, at virksomhederne også har modet, fordi det synes jeg, det kræver at sige, det her, det ved jeg ikke særlig meget om. Og der synes jeg, det er meget fint at mærke, at virksomheden egentlig er ret åbne omkring, det her, det er rigtig, rigtig svært. Ja. Vi har brug for hjælp. Det synes jeg, det kan jeg godt lide, fordi det føler, at man alle sammen står lidt i samme båd og har brug for hjælp. Ja, helt klart. Jeg synes, at det... Altså, jeg vil gerne indrømme, at jeg er jo for pokker heller ikke first mover på noget som helst. Altså virkelig ikke. Og der var jeg faktisk sådan helt personlig. Jeg ville faktisk rigtig gerne have en elbil. Det giver bare ikke nogen mening for mig. Jeg har en gammel benzinbil, som jeg har betalt. Og jeg skal ikke køre mere end frem og tilbage fra arbejde. Jeg bor så ude på landet, men jeg kan simpelthen ikke forsvare økonomisk at købe en elbil lige nu. Jeg kunne selvfølgelig sagtens gøre det bæredygtighedsmæssigt. Men der, hvor jeg faktisk synes, at det gør ondt på mig, jeg har også en meget progressiv hustru, som forsøger at slå mig oven i hovedet. Men lige nu, jeg går bare og kigger på min grill og glæder mig helt vildt. Så jeg skal i gang med at grille. Kød. Ja. Oksekød. Ikke nødvendigvis oksekød. Det er måske der, hvor jeg sådan ligesom er startet. Så siger man, okay, det behøver ikke være oksekød, det kan sagtens være kylling, eller majs. Majs er også fint, men det er jo ikke... Der er ikke den samme følelse af at grille en majs, som en kylling eller en flæskesteg, hvor du har den der følelse af, at du har nedlagt en sabeltiger. Altså, den er der jo ikke på en majs. Det kan jeg lige så godt bare sige, som det er. Det kan vi ikke argumentere imod. Jamen, det ved jeg ikke, om man kan, men jeg synes faktisk, at det er skidesvært, det der, og Elisabeth, som min hustru hedder, hun forsøger så at praktisere mig, kan vi så ikke bare lade være med at spise kød 1 dag om ugen, eller 2 dage om ugen. Og jeg har det lidt ligesom, da jeg gik på højskole i Aalborg, ikke, hvor nogle gange så var der også kødfri dag, og så satte vi os jo der, og så var der en 4-5 stykker, og så kiggede vi på den, og så ude på cyklen, og så ned på McDonald's, ikke? Ja. Og jeg ved det jo godt, at det er jo ikke skide godt, altså. Altså, jeg har jo levet som pesketar i 4 år. Og det var ved at gå helt galt. Ja, jeg blev træt, det er rigtigt, men nu er jeg faktisk begyndt lidt igen, for det er jo noget med proteinmangel og så videre. Men jeg synes, det er en vanesag. Og lige nu er vi derhjemme der, hvor altså, jeg vil faktisk hellere spise grønt, fordi det er, jeg synes, det giver en bedre fornemmelse i kroppen, og så er der det der bæredygtighed. Altså, jeg synes, det er kommet til at fylde så meget. Det har muligvis også noget at gøre med, at jeg nu er ansat i et sted, hvor det fylder rigtig meget. Vi har en bæredygtighedspolitik og alt det her. Ja. Så lige nu er vi der, hvor at vi i hverdagen primært spiser kødfrit. Det kan man sagtens. Det kan jeg tilslutte mig. Det gør vi. Det er i høj grad 80% kødfrit om aftenen derhjemme. Så synder jeg så herude på arbejde. Spiser noget af det kød, der er på bordet her. Ja. Men det er også svært. Nu har vi for nylig skulle jeg ordne en masse gulerødder, og der var ikke økologiske gulerødder nok. Og der så man jo tydeligt forskellen. De ikke-økologiske var fine og lynhurtige at skrælle, og de andre skulle jo efterbearbejdes en del med ormehuller og andet, der skulle af. Ikke? Og det er sådan lidt... Og sådan behøves det selvfølgelig ikke at være. Man har lige analyseret, at det samlede areal, det bliver dyrket økologisk på i dag, det er på tilbagegang desværre. Ja. Og det må jeg indrømme, jeg er jo med til at støtte den udvikling, fordi jeg ikke køber udelukkende økologisk. Igen, der er det jo et bekvemmelighedsspørgsmål, ikke? Det er lidt det samme som at købe en elbil. Jeg synes også, det er træls, at nu er ID Bossen en ret stor bil. Den kan ikke køre lige så langt som en dieselbil. Overhovedet ikke.
Men så må vi jo regne det ind i vores hverdag, hvis vi skal besøge familie i Jylland eller på Sjælland, at så skal vi lade. Altså det er besværligt, men jeg synes egentlig, det giver en god fornemmelse i maven. Og så er jeg ikke heldig, jeg spiser også kød. Ja, heldigvis, for jeg var bekymret for dig dengang, det virkelig var ved at gå galt. Ja, det er rigtigt. Jeg har godt hørt, at jeg er jo last man standing her, og det er ikke godt. Det er jo ikke fordi, at jeg er uenig i præmissen, fordi det er jeg overhovedet ikke, og jeg synes, at vi som samfund skal gøre alt, hvad vi overhovedet kan. Jeg tror, hvis jeg sådan prøver, det er jo der, hvor jeg nogle gange, så skal man jo finde de steder, hvor man kan hænge det op på, ikke? Jeg tror, vi har været ude at flyve i vores familie 5 gange inden for de sidste 8 år eller sådan noget. Det er måske det. 9 år, 10 år måske. Så der har vi i hvert fald ikke været de store syndere. Men jeg kan godt se, at det kan jeg nok ikke blive ved med at holde den op på. Jeg lærer dig nogle gode opskrifter, det lover jeg. Men det er jo igen, hvor man bliver testet, for der er jo rigtig mange danskere, som gerne vil være grønne og bæredygtige. Men når det kommer til ferien, der har jo været nogle interviews i lufthavne op til de store ferieperioder, så står folk jo og krummer lidt tær, når de bliver spurgt til, hvordan de har det med at rejse. Og så argumenterer man jo for, at man gør det ikke så tit, og kun en gang om året, og man synes, man har fortjent det, og så videre. Og det er sådan lidt, det udvander jo også det hele, ikke? Ja. Altså, men der må vi jo igen sige, nu siger du også, Claus, det her med, at man bliver jo også, kan man sige, ledt lidt af det, man ser omkring sig. Vi har lige en direktør, der, jeg tror, han er på vej hjem fra Amsterdam i tog i dag, ikke? Han har været i Amsterdam til Drone Days, og har taget toget hele vejen, og egentlig beskrevet den tur på LinkedIn. Og det er jo mega sejt, og som man siger, han har kunnet arbejde 9 timer i toget, fordi at der var god wifi-opkobling og så videre. Så det kan jo godt lade sig gøre. Altså, det er jo slet ikke det, men... Det var så det gode eksempel. Ja. En af mine medarbejdere skulle til Bruxelles, og der var valget mellem at tage et rutefly fra Billund, og det er klart, der er jo rigtig gode forbindelser, fordi der er jo mange danskere, politikere, der pendler. Men det kunne han gøre retur, og med ophold for under 4.000 kroner, hvor den samme rejse med tog, vi har krævet 5 stop, og den vi har taget en dag mere, altså, med mange pauser på en perron, og der står man altså ikke med sin laptop og arbejder effektivt. Nej, det hang simpelthen ikke sammen. Ja, det var væsentligt dyre. Ja. Væsentligt dyre. Altså, der var en difference på over 3.000 kroner, bare på rejsen. Ja, altså, tingene skal også kunne hænge sammen. Det skal det. Ja. Nå, vi snakkede sammen i 22 minutter nu. Er der nogen, der er kommet på et bedre bud end Essens? Ja, nej, det er jeg ikke, men det er godt med, det smager ikke rigtigt. Altså, det skal skiftes. Det skal det. Det er for højtravende. Og er det det? Ja, det synes jeg, det er. Jeg tænker, det er, fordi det sætter måske ikke rigtig ord på, hvad det er for en indsats, der sådan reelt leveres, og hvor bredspektret den er. Altså, det er meget kondenseret. Det er en eller anden form for marketing, vi har lavet der. Ja, den står på 5 ben, for de går ud fra udgangspunktet. Ja, de er 5 bud, der kan man sige. Vi har 5 bud. Ja. 5 spørgsmål, ja. Kunne det være et ord på 5 bogstaver? Det er det ikke for indforstået og svært at kode. Sådan for... Ja. Nå. Vi vender tilbage til det. I stedet stiller vi dig et spørgsmål mere, Bent. Hvor kan man forvente at kunne få tilskud i fremtiden? Du er jo ligesom chef for vores tilskudsafdeling. Ja. Jamen det vi kigger ind i nu, er at virksomhedsprogrammet har jo ligesom... Virksomhedsprogrammet, det er det, der hedder SMV forskelligt. Ja, lige præcis. Virksomhedsprogrammet har i version 2.0, som det kører nu, har 6 spor, i forhold til det version 1.0, som havde 5 spor. Det 6. spor hedder grønne kompetencer, og det blev adderet her, da vi lavede med 2.0'eren. Der kommer sandsynligvis et virksomhedsprogram 3.0. Det er ligesom et koncept, man har bygget op, og forventer vi, at erhvervslivet vil fortsætte med at drive. Det der er den store forandring er, at den brønd, som pengene skal komme fra, den er ved at tørre ud. Og det har vi jo fået at vide helt konkret af direktøren fra Erhvervsstyrelsen, at der kommer en voldsom reduktion i midlerne den vej rundt. Så man kan sige, at programmet består, og sporene vil være der, men der vil være færre midler at dele ud af. Og hvad gør du ved det, hvad jeg vil sige? Ja, det gør jeg ikke specifikt noget ved, men det vi arbejder på, og det er jo så Kaspers afdeling især, det er jo at kigge på, hvad er rigtig godt for Fyn, og den strategi, vi har, som hedder droner til lands, til vands og i luften, blandt andet, men også på
bæredygtighedsområde, altså vores Fyn 2030-strategi. Hvordan bygger vi noget op omkring det? Og der er noget, der hedder EUDP og MUDP. Forkortelser igen, dem er der altså rigtig Dem er der, og jeg skal se, hvis jeg kan, så kan jeg måske oversætte den ene. MUDP, det er Miljøstyrelsens udviklings- og et eller andet platform. Det er meget godt gået. Ja, det 3 ud af 4, det synes jeg. Og det giver ikke helt mening, men det korte og lange er, at det er puljer til forskellige former for miljøprojekter. Og nu ved jeg ikke, hvad jeg kan stå og røbe her, men der har vi jo forskellige projekter i gang omkring HAMP, det har været nævnt tidligere. Og det smukke ord fytoremediering. Som handler om, at man kan tage PFAS op af jorden. Altså alle de steder, hvor der er forurenet med PFAS, der kan man plante en bestemt type HAMP. Der findes rigtig mange varianter, og den her, den er så kedelig, den kan der ikke gøres andet med, end den kan høstes og forarbejdes til HAMP-fibre, som man så kan lave støvler og tøj, instrumentbord til biler og alt muligt andet godt af. Men i forhold til PFAS'en, så er effekten den, at PFAS'en kan suges op i undergrunden gennem hampen, eller hampen trækker ud af jorden. Så det forsvinder fra jorden, bliver optaget i hampen, og der er den ikke skadelig for mennesker, når den er der. Det er fuldstændig genialt. Og så kan den på et eller andet tidspunkt, hvis det ender med, altså det kan så recirkuleres, men det er formentlig sådan et instrumentbord for sådan en bil, det vil så, jeg ved ikke, om man på det tidspunkt vil kunne recirkulere det, men så vil det kunne blive brændt, og så er PFAS'en væk. Vil jeg sige det der ord igen? Fyto er for noget? Fytoremediering. Remediering. Jeg har ikke fundet på det, skal jeg skynde mig at sige. Nej. Jeg øvede mig meget i at sige det. Det er i hvert fald ikke det, som programmet her skal hedde, men det er et spændende ord. Ja. Jeg synes, det er fuldstændig fantastisk. Ja. Det er jo det, der er fascinerende ved at... Og så er der jo forskellige andre projekter også, hvor man arbejder med proteiner, og man arbejder, som man udvinder af, altså green juice, man kan udvinde protein af saft fra forskellige afgrøder, som også er noget, det man kigger ind i. Så, men nu er vi absolut ud over mit kompetenceområde. Jo, men det der til gengæld var dit kompetenceområde. Nu står du jo over for 2 journalister, og jeg fornemmede faktisk, at du havde en måske tæt på en nyhed. Du sagde, jeg kan ikke stå og afsløre noget her, så bliver man jo straks vej. Ja. Ja, hvornår udgiver vi det her? Okay. Men der sker noget. Ja, det gør det. Der sker noget godt. Og det, du mener med det, det er det her med, at færre midler på de der store projekter, det gør, at vi selv er nødt til at prøve at finde nogle nye projekter, hvor vi kan skaffe noget finansiering, som virksomhederne kan bruge til noget. Ja, den klassiske pulje fra Danmarks Erhvervsfremmebestyrelse, den reduceres voldsomt, men så findes der jo alle mulige andre, også EU-ting, man kan søge, altså Horizon-projekter osv., og det er jo det, vi kigger ind i, netop igen i forhold til vores robotics-indsats og vores drone-indsats, altså, men også på miljøområdet, og der er rigtig mange ting. Og det, man har fokus på her, er at trække noget til øen, som er godt for Fyn. Så vi kigger i første omgang lokalt, men det er klart, at nogle af de her projekter, vi også egner sig måske til at gå regionalt eller nationalt, men det er ikke som sådan fokuset her. Okay. Jeg har lidt bud på det der med vores payoff. Ja. Maskinrummet, helt ude i hampen. Ja. Ja. Sådan købt. Ja, vi må lige se, hvad vi det kunne det være. Frem til. Jeg tror, vi skal lave en ny grafik. Så. Nå, det er jo bare et payoff. Ja, det er. Og det er jo kun til de her typer af episoder. Nå. Ja. Jeg havde også lige glemt, hvor god du er til dad jokes, Jan. Det var da ikke en dad joke, det der. Det var da stærkt kommunikation. Den kandiderer, vil jeg sige. Ja, der er på grænsen. Ja. Okay, så siger vi det. Jeg står stadigvæk og har det lidt dårligt med, at jeg har nu sagt på bånd, hvor dårlig jeg er til det der med bæredygtighed. Så det presser mig faktisk lidt. Men vi tager et spørgsmål med imens, så kan jeg få det bedre, imens du svarer på det, Bent. Hvor tror du så, at Erhvervshus Fyn kommer til at gøre den største forskel? Nu tænker vi på de fynske virksomheder, ikke også? Altså på vores hovedmission. Det er jo vores, lige præcis. Ja. Jamen, vi gør en større indsats end andre gode erhvervshuse ved, at vi har vores PS. Altså vi har vores... PS? Ja, altså vi har jo Erhvervshus Fyn SI, som er vores klassiske erhvervshusfunktion under Erhvervsstyrelsen. Men så har vi også vores PS, som er de fynske kommuners samarbejde på byregionens plan. Og vi har vores destination Fyn, og det er de her ting, der gør, at det samarbejde mellem kommunerne giver os nogle muligheder for at trække helt andre samarbejder til øen.
og vi kan lave nogle ting, som de andre kan, fordi at vi har det her fantastiske samarbejde. Kommunerne vil hinanden, og man har et fokus, der hedder, at hele Fyn skal fungere. Det duer ikke, at kun Nyborg eller Odense eller Svendborg fungerer. Det skal være alle kommunerne i samspil, for vi som Fyn står som en attraktiv ø. Så du tænker, at altså hvis jeg skal prøve at sætte en overskrift på det, så det er samarbejde på tværs, der gør, at vi kommer til at gøre en større forskel for virksomhederne? Ja, der er et samspil her på Fyn, som vi kan tappe ind i som erhvervshus og udnytte til at skabe projekter. Helt andre projekter, end vi ville have kunnet, hvis vi kun havde været SI, fordi så havde vi jo været begrænset af, at der kun kan komme midler fra de her traditionelle brønde, der har været hidtil, men hvor vi her i vores anden konstellation her, sammen med PS'et, at der kan vi trække forskellige andre projekter fra andre kilder til øen og realisere dem. Der har vi en synergieffekt. Ja. I går, der var jeg i Svendborg og lavede en podcast-episode, som den er allerede offentlig nu, som handler om Geopark det Sydfynske Øhav, som jo lige har fået en global UNESCO-stempel. Ja, den blev pakket ud i dag, inde på Odense Bys Museer. Ah, okay. Er det rigtigt? Ja, jeg har lige set det. Tanja, hun stod og viste en video af det. De har lagt på et eller andet medie. Ja. Jeg tror, det var Facebook, hvor de viser, at de står og pakker det her fine, jeg ved ikke, hvad det hedder, certifikat. Ja. Et eller andet bevis på, at det er nu, og det næste 4 år er sådan der. Nå, jeg talte med Rasmus Elmqvist Kasper, som er sekretariatschef dernede. Rasmus, han er også uddannet filosof. Og vi havde en, synes jeg, ret spændende snak om forskellige ting. Og noget af det, som han sagde, jeg tror faktisk ikke, det kom med på bånd, så derfor synes jeg, det er relevant nok at tage det med her. Det synes jeg bare var, det bed jeg bare mærke i. Og han siger det her med, at stolthed og selvbevidsthed giver handlekraft. Ja, det lyder rigtigt. Og han mente det ind i sådan en kontekst af, at hvis man nu som i det her tilfælde Sydfyn, men i det tilfælde, som du lige nævnte før, hele Fyn, ikke er begunstiget af at være København eller Aarhus, eller for den tages skyld noget, der er endnu større, så får man måske ikke tingene foræret helt på samme måde, som man gør, fordi der bare er en større kraft omkring de store områder. Og derfor er man nødt til at kigge på, hvad er det så, vi har i stedet for? Og det kan være altså en stolthed som en bevidsthed om nogle kvaliteter, der er i ens område, som gør, at man så faktisk handler selv for enten at bevare det eller udvikle det. Og det synes jeg bare var et enormt stærkt. Altså det er jo ikke, det har man jo hørt andre sige på andre måder før, men jeg synes faktisk, den måde, han lige fik det framet på, var ret godt. Jeg synes, at det gav et eller andet, og det gav enormt meget mening, når han sagde det. Men der synes jeg også, hvis jeg må blive personlig, og det må jeg vel gerne i det her format, at Fyn har flyttet sig enormt meget over de seneste år. Altså jeg tror, jeg er en klassisk fynbo, jeg er født og opvokset i Odense, og så flyttede jeg væk og kom tilbage. Så flyttede jeg til Aarhus, hvor man også er god til at dyrke sin egen selvforståelse, synes jeg. Men jeg synes bare, at nu har vi set så meget her på det sidste, at UNESCO og alle mulige ting og sager, som Fyn har brystet sig af at være stolt af, som har været andet end, og det er sådan lidt en gammel trave for mig, men andet end Brunsviger. Altså andet end, hvor det nogle gange godt kan, altså hvor vi er joviale på Fyn, og vi er søde og rare, men vi er altså også utrolig stærke, når vi gerne vil. Og det glæder bare mig helt vildt, at man nu tør stå op for noget større end en Brunsviger. Og nu ved jeg godt, nu kommer der kampolage med nogle lytter. Ja, det, og med Henrik Halskjær, som en af vores kolleger. Ikke mindst. Ja. Men jeg synes bare, det er vigtigt, at man også er stolte af noget, der er, altså bare den byudvikling, der er herinde i Odense, altså er jo virkelig værd at være stolt af, og det, der foregår mange steder rundt på øen. Det glæder mig bare. Men der er også noget jantelov, der stadigvæk har havet Fyn, måske mere end andre, især København, ikke? For der er jo mange stolte traditioner på Fyn, og hvis man er stolt af noget, så er det typisk også, fordi man er dygtig til noget, og så har man jo også et højere selvværd typisk. Så kan man også agere og handle, men så er der noget jantelov, der har, oplever jeg igennem min historie, som gør, at Fynboer er mere tilbageholdende, men stiller sig ikke lige op på ølkassen og råber ud, at man er skide god til et eller andet. Hvordan har du oplevet det? Hvordan har
jeg har netop oplevet, at det gør man ikke, men ved det, jeg har set, jeg synes, jeg kender mange gode kræfter, uden jeg lige kan på stående fod remse nogen op. Det kan være, det kommer senere, men som har leveret en god indsats, som er dygtige, men som bare ikke har denne amerikanisering ind over sig, og stiller sig op og siger, kæft, jeg er dygtig, og se, hvad vi har lavet. Det er sådan lidt, det er okay. Altså, der er lidt jysk mentalitet over det, ikke? Ja. Ja, og den fortælling er vigtig, at vi er dygtige andet mere, end at vi også er... man kan jo ikke åbne politikken, uden at læse historien om en familie fra København, der er flyttet til enten Fyn eller på landet, fordi der er billige huse. Jamen, det er der også, men der er også meget andet. Altså, det er mere det her med, at vi skal også fremhæve det, vi er dygtige, at vi kan være stolte af, at vi har en kæmpe stor historie, og nogle driftige virksomheder, og nogle... Men der rører du noget essentielt, synes jeg, fordi at netop københavnerne, som flytter, dem har jeg også mødt. Jeg har boet i Hasmark i en årrække, og der kom også københavnere ud og realiserede sig ved at købe en gård til 1 million, og de havde solgt en lejlighed på Vesterbro for 8 millioner, ikke? Så blev det så rigtig fedt at flytte til Hasmark. Men det, man netop opnår ved at flytte ud, hvad er det, man vil? Man vil reducere, man vil forsimple. Og det er jo et eller andet sted i strid med, at det vi dybest set her ønsker, er jo, at de her små fynske virksomheder, som har typisk ligget der i 50, 70, 80 år måske, og er ikke vokset marginalt, eller man kan sige vækstraten fra det var en startup en gang, til det er blevet 80 medarbejdere, eller 100 medarbejdere i dag, det har taget de her 50-80 år, ikke? Og så er det ligget i stampe. Men er det så, det er jo det, vi forsøger med vores primære indsats, nemlig at sige, de skal jo være endnu større. De skal ikke være en SMV, de skal dybest set helst op, og så ikke være Novo Nordisk nødvendigvis, men de skal op og være gerne børsnoteret, men i hvert fald stor, ikke? Så de ryger ud af SMV-segmentet. Det er jo dybest set det, vi gerne vil. Men det er jo i strid med det her med, at Cita Slow, som Svendborg har som logo, ikke? Og at man flytter ud af byen, fordi vi skal tættere på jord til bord, og hele det her, man egentlig gerne vil med at have mindfulness og fokus på det gode liv, ikke? Det er et eller andet sted, der er en kontrast her, eller noget, der er i modstrid på en måde. Men er det vi vil? Altså, det er der nogen, der vil. Okay, fordi jeg tænker også, at altså, vi arbejder med SMV-segmentet i stort set alt, hvad vi laver, fordi det er ligesom bare det, der står i hensigtserklæringen, ikke? Og det er dem, der er flest af, og især på Fyn. Men handler det ikke også lige så meget om at hjælpe dem til at fastholde måske den markedsandel, de har nu ved den udvikling, som de har brug for inden for bæredygtighed, som du sagde, eller det kan være digitalisering eller andre ting. Det er vel ikke nødvendigt, at der også skal kobles sådan en eksponentiel vækst? Ja, altså i første omgang gælder det selvfølgelig om at redde virksomhederne. Vi har ikke råd til at tabe en Fyns virksomhed, fordi de ikke lever op til et nyt krav, der er kommet, for eksempel. Det er klart. Men når det er sagt, hvis du spørger de forskellige kommuner, ønsker I, at der bliver flere arbejdspladser i jeres kommune, som betaler skat, så tror jeg, det bliver svært ikke at høre, at ja, det vil de rigtig gerne. Og vi har også nu her, hvor Novo kommer til øen. Det er man jo først og fremmest glad for, men sekundært kigger man også på, hvad er implikationerne så af det? Fordi hvilke dønninger giver det, som vi skal håndtere? Okay. Det bringer mig altså hen til spørgsmål nummer 4 ud af de her 5, som vi gerne vil have igennem, inden vi er færdige her. Hvad er den største trussel for virksomheder lige nu? Det er, at man glemmer at tænke sig om, at man kommer til at fare efter en dagsorden, der ikke er den rigtige. Fordi alt det her med AI og bæredygtighed, som vi lige har indledt med at tale om, hvor vigtigt det er, der kan man jo godt komme til at satse på den forkerte hest, eller have den forkerte prioritering, og så drøner man derudad, og man kommer måske der i mål med at realisere det, man har sat sig for, men det var ikke det, der var det vigtigste for virksomheden. Og derfor kan man ikke nødvendigvis tabe hele virksomheden på det, men man får så ikke opnået det, man dybest set vil, fordi man lavede prioritet 3 i stedet for prioritet 1. Det tror jeg dybest set er det. Fordi man kan sige, det er jo ikke nyt, der er jo hele tiden været trusler, hvis man går tilbage og kigger sådan historisk, hvad har virksomheden så været truet af? Der har jo hele tiden været landet i gamle dage, så var det ISO 9001, var noget af det første, jeg stødte hovedet på, ikke? At man skulle se. ISO 9000, det er jo der kvalitetssikring af ens arbejdsgange, og dengang var det jo totalt manuelt, men alle skulle have sine processer beskrevet, for at man kunne dokumentere, hvordan man arbejdede, for at man kunne få et kvalitetsstempel, som så gjorde, at man allerede dengang kunne blive en foretrukken leverandør, frem for den, der ikke havde. Så det er jo sådan et kvalitetsstempel. Det er ligesom, nu har vi styr på, hvad vi går og laver. Det er ikke bare sådan fra
montører, at vi bruger. Men vi har faktisk nogle nedskrevne, nedfældede processer, som vi arbejder efter, og som man så dengang troede på, gav en kvalitet i sig selv. Bent, er det ikke en lille smule et paradoks, når nu siger du det her med prioritering, og virksomhederne skal huske at tænke sig om? Og nu står jeg og forsøger at skrive dine kloge svar ned her, så vi kan bruge dem senere. Noget af det første, du sagde, var en udfordring i hvert fald for erhvervshuset, og dermed også for udviklingen på Fyn, det er netop, at virksomhederne lige nu har svært ved at bide til bolle, fordi de ikke rigtig ved, hvad vej de skal gå. Så står de faktisk ikke lige nu og tænker sig om? Jo, det håber jeg. De har i hvert fald ikke truffet en beslutning, kan man sige. Som, altså hvis vi nu bliver det selvfølgelig lidt karikeret, ikke? Og det er derfor, jeg var tilbage ved det, jeg sagde lige umiddelbart efter det, du refererer her, at derfor skal de tage fat i en forretningsudvikler. Ja, okay. Alternativt selvfølgelig, fordi det der sker er jo, at de kommer under alle omstændigheder, selvom de vælger at søge ind i et spor, så møder de en forretningsudvikler ret hurtigt i processen, som kigger på, hvad er det, I har gang i her, og kan måske godt der fange, om det er det største behov, men det allerbedste er selvfølgelig at tage fat i vores forretningsudviklere, altså vores sparringsfolk, og så lige sammen med dem afstemme, hvad er det for tanker, de har gjort sig selv, og så få det trykprøvet. Men det er også der så alene, fordi når du siger, den største trussel er, at de løber den forkerte vej, så har jeg lyst til at spørge, hvad er den rigtige vej, men det er så individuelt. Ja, præcis. Det er netop, og det er det, der man helt skal huske, der er ikke én vej, og det er også derfor, når alle skriger AI, ja, det er helt sikkert det rigtige lige nu for nogen, men der er også nogen, de kan med, i min optik sagtens vende, altså det er ikke et halvt år om at gøre, om det redder dem eller ej. Hvis de har nogle udfordringer, der er større, så er det godt ved, at de lykkes med at blive gode til eller en AI, men hvis de så har mistet deres eksportmarked, eller de har tabt deres væsentligste kunder, fordi deres ESG ikke er på plads, jamen så nytter det ikke noget, de har været rigtig gode til at forberede noget sourcing og fået AI til at hjælpe sig med det, at nu har de fundet nogle bedre kilder til det, men de har så mistet kunderne i mellemtiden. Maskinrummet helt ude i hampen. Hvis ikke det skal hedde det. Ja, det vil jeg synes at gøre noget ved. Og det skal heller ikke hedde Essens. Nej. Jeg er også nu efter rationaliseret det Essens lidt, så minder det mig også lidt om det kan du ikke huske, Claus, for der tror jeg simpelthen ikke, du var gammel nok. Ved du, hvad jeg vil sige nu? Eksistens. Ja. Jørgen Thorgård. Ja, det kender jeg godt. Det er, nej, du ryster på hovedet, Claus. Jeg forstår det godt. Nå, han sad i en stol, og han hed Jørgen Thorgård, og i aften har vi programmet Eksistens. Ja, lige præcis. Det var, der kan man tale om sit og slow, eller i hvert fald slow tv. Men det skal det heller ikke hedde. Og helt ude i hampen var måske også lidt for, at I var jo ikke, I var ikke vilde med det, lad mig sige det på den måde. Så vi skal altså nærme os et tredje og endnu bedre bud, kære venner, inden for de næste, hvis jeg nu siger minutter. Ja, jeg mærker presset. Ja. Er jeg også lidt på den nu? Ja. Men I er jo kreative mennesker, det bør I kunne løse. Jeg kan jo øvrigt sige til jer, der lytter med, at jeg jo står her i studiet med 2 ud af de 3 mænd her ansat i Erhvervshus Fyn, som kan prale af at kunne levere en hestehale. Ja. Men det er faktisk rigtigt. Hvem er den tredje? Det er Philip. Selvfølgelig. Ja. Ja, vi er 3. Så det er selvfølgelig også en mulighed, at vi hedder Maskinrummet nu med hestehale. Det er aldrig for sent, Jan. De 3. Det tror jeg, det er. Det var dengang, jeg var unge. Nu med hestehale, var det altså... Nej, det er noget 3 musketærer, eller... De 3, måske 5. Måske 5. Vi mangler selvfølgelig Philip. Ja. Nej, men jeg synes, den er svær. Bent snakker også om noget spor, men det er jo ikke det der spor, vi kører ud af. Nej, men spor 5? Ja, de 5 spor, 5. På sporet er mere. Det kan gå hen og blive en rigtig lang podcast. Ja, det kan ja. Med brainstorm her. Men det er jo det har vi jo sagt. Altså, det er nok den helt største udfordring, jeg har haft, det er at stå her online og skal være kreativ på. Det var godt, vi ikke sagde det til dig på forhånd, så har jeg ikke fået dig ind. Nej, det tror jeg. Men det skal vi nu altså nok løse. Har du ikke et spørgsmål mere? Jo, lige præcis. I mellemtiden, så kan vi jo lige tage fat på det 5. og dermed sidste spørgsmål af de her, sådan, hvor vi siger, okay, det her, det skal vi kunne levere. Bent, hvad er det bedste tilbud fra Erhvervshus Fyn til de fynske virksomheder lige nu? Jamen, det er jo...
Det kan man simpelthen ikke. Altså, det er ligesom stå og vælge mellem sine børn, ikke? Ja, og så er det, altså, ordret. Sophie's Choice. Ja, det siger han. Nå, okay. Men det kan man jo ikke, fordi der er virkelig nogle programmer. Altså, Next Gen All Inclusive er selvfølgelig den, der ligger nærmest, kan man sige, fordi vi via den jo tapper ind i ESG. Og hvad går Next Gen All Inclusive ud på? Det er, at det er egentlig et arbejdskraftprogram, kan man sige. Vi hjælper borgere på kanten af arbejdsmarkedet. Det vil sige, dem, der ikke er i arbejdsmarkedet nu, og så ikke har været det i en længere periode, de er ramt af forskellige ting, fysisk, psykisk, der gør, at de kan ikke bare lige hoppe tilbage i 37 timer til normalt arbejde, eller med, på fuld kraft. Så der kigger man ind i at hjælpe dem tilbage på arbejdsmarkedet i nogle stillinger med væsentligt færre timer, og med nogle lempeligere rammer for deres virke. Og formålet for den virksomhed, der tager dem ind, er jo ud over det sociale ansvar, man påtager sig i den sammenhæng, og gør noget godt for samfundet, og først og fremmest for den borger, som jo får en hverdag i en virksomhed, som de fleste rigtig gerne vil, altså for et arbejde at stå op til. Men så er det også, at man kan finde nogle opgaver til vedkommende, som kan frigøre nogle andre, så de kan fokusere typisk på specialistopgaverne. I sidste ende er der sådan lidt en pyramide, hvor vi drømmer om, og projektet starter også i den anden ende, kan man sige, ved at vi sagde, at vi har en masse specialister, som vi har for få af. Og de specialister er dem, der skal arbejde med de her robotter, droner, programmering og lave de avancerede ting, vi har i vores produktion. Men fordi vi har svært ved at få dem, der er et stort efterspørgsel på dem, så siger man, kan vi så frigøre dem for noget af det her nolderarbejde, de har. Og det kan man så gøre med robotter på den ene side, og det gør vi så i EduCobot. Der har man nogle robotter, der vil kunne hjælpe og aflaste med nogle manuelle opgaver. Men der er også mange andre, der sidder med opgaver rundt omkring i fabrikken og på kontorerne, som har brug for at få assistance til at mødeplanlægningen, til at gøre klar til møder, mange forskellige rettede opgaver, som man kan varetage, selvom man ikke er i stand til at tage 37 timer, eller arbejde måske kun 4 timer om dagen. Så på den måde er det et rigtig vigtigt projekt, både for samfundet, men også i forhold til virksomhedens ESG, og det, at de kan gøre det måske mere attraktivt at fastholde de her specialister, fordi de kan lave et mere sammensætte mere spændende job. Så det er sådan en opgave, eller et program, der sådan også tager et samfundsansvar helt sikkert for hele baduljen. Ja. Altså, okay. Så det er det bedste tilbud, vi har lige nu? Det er de to, og så har vi det specialiserede, men det er jo vores Next Gen Robotics, men det er jo mere for et fortal af specialistvirksomheder, som laver nogle videnssamarbejder, nogle udviklingssamarbejder. Det er jo, men det er jo, der kan vi ikke trække flere ind end dem, der er. Nej. Men det giver så på sigt nogle andre output. Hvis jeg skal lægge lidt ord i munden på dig samtidig med, så ud fra det, som du ellers har svaret, og faktisk har været inde på et par gange, så siger du også det her med, at den kvalitetsmæssige sparring, som man får fra huset, i virkeligheden måske også er... Ja, jamen den vil jeg bare ikke nævne igen, for nu har jeg sagt den men 3 gange. Men ja, for det mener jeg stadigvæk. Det er altid det rigtige sted at starte, hvis man er det mindste i tvivl. Og så lige få tjekket med vores forretningsudviklere, hvad bør min prioritet være. Og det er jo der, hvor vi skal huske at sige, at den uvildige sparring, man kan få her i huset, er jo gratis, fordi vi er offentligt finansieret. Og når de så kommer ud i det sporene, jamen, så er der en projektleder, der tager dem i hånden og fører dem hele vejen igennem alt, hvad det er. Og det er jo det er jo den essens, hvis vi skal tilbage til det ord. Det er det, vi gør, det er, at vi forsøger at tage virksomheden, holde dem i hånden igennem hele processen, så de får maksimalt udbytte af det værditilbud, der er i det her program. Ja. Okay, fint. Nå, kære venner. Hvad skal barnet hedde? Nu, Bent fik sagt fremtiden. Altså, 5-tiden. 5 til tiden. 5 til tiden. 5 til tiden? Det er godt. Om det er, ja. Det var Bent, der sagde fremtiden. Det smager. Ja, det smager godt. 5 til, altså maskinrummet, 5 til tiden. Ja. Altså, jeg er ikke samvittighed til at være med, når jeg skal på at opfunde den, men jeg synes, den er rigtig god. Det var en god assist. Okay, så har jeg prøvet det. Jeg kan sådan set rigtig godt lide det, men er det selvforklarende? Altså 5 til tiden.
kan vi godt... altså, det skal ikke hedde 5 et eller andet til tiden. Udvander vi det så? Det ved jeg ikke. Jeg synes, at jeg synes, at vi er så tæt på en arbejdstitel, der er så konkret, at det er okay. Hvis det er jo en teaser, ikke? Jo, 5 til tiden. Det er det. 5 til og med tiden. tiden bliver den selvforklarende. Det kan jo også... med tiden. Jamen, det kan jo også, fordi den er så bred, at vi også kan snakke om alt, havde jeg sagt. Mm. Altså, 5 højdepunkter i den kommende tid, for eksempel. Ja. 5 indsatsområder. Det er du fuldstændig ret i. Ja. Så hvis nu, at vi havde en anden idé om at lave et podcast-episode, der skulle handle om den sportssommer, der kommer, og så kunne det også være 5 til tiden. Det er ikke så tosset. Måske. Jeg tror, det er klart det bedste, der er kommet ud af den her lille times tid her. 50 minutter. Er det der, vi lander? Altså, det kan man jo høre i næste afsnit. Det kan vel udvikle sig i afsnit 2, ikke? Det kunne det faktisk godt. Men hvordan var det så? Altså, det var jo en pilot, det her. Vi havde ikke lagt sådan de store... det var ikke nogen snævre rammer. Det var ikke EU-rammer, du var kommet ind i her i det her pilotafsnit. Hvordan var det at være med? Det var spændende, interessant. Jeg stod jo og varer min tunge i forhold til, at jeg jo er inde over forskellige andre kollegaers specialiserede områder. Ikke? Så derfor så er det jo, hvad skal vi sige, et synspunkt herfra, et partsindlæg. Ja. Så det er verden set fra min stol. Ikke? Ja, men det var jo sådan set også det, der var meningen. Så det er ikke verden ifølge Gram, men det er verden ifølge Bent. Det er også en god, hvis vi skal lave en podcast mere. Ja. Verden ifølge Bent. Ja. Hvad var det nu, han hed ham der, den navnkundige tv? Ibrahim? Nej, han hed jo også Bent. Nå, ja. Nej, det kan jeg jo ikke. Det er rigtigt, ja. Jeg kører I forud for min tid. Nej, det er også snydt. Ja, det er politisk kommentator for Danmarks Radio. Jeg kan simpelthen ikke sige, hvad han hedder til efternavn lige nu, men det, som jeg vil hen til, det var, at der er sådan en anekdote blandt journalister, at der var på et tidspunkt en, som havde taget en hel tur rundt i København, sådan en på bar og sådan noget, og så har han bare underskrevet sig med Bent, eller på de der taxabonger der. Ja, det er spændende. Så har vi også ikke en historisk tidsfastsættelse her. Og jeg lover, at når vi kommer tilbage med afsnit 2 af Maskinrummet, 5 til tiden, så har jeg lige fundet ud af helt præcis, hvem Bent det var. Ja, tak. Og Bent, så tror jeg, at jeg vil sige tusind tak, fordi du var med til den her pilot. Velbekomme. Bent Oselgaard, driftschef i Erhvervshus Fyn. Og tak til dig, Claus, fordi du var medvært. Selv. Det var sjovt, og jeg håber, at vi sådan er ved at skabe et format, som vi kan arbejde videre med, og dermed supplere det, som er det klassiske Maskinrummet, som vi selvfølgelig fortsætter med. Så vi var P4 til P1 her. Lige præcis. Ja. Du har lyttet til Maskinrummet, en podcast fra Erhvervshus Fyn. Du finder os på de gængse kanaler, hvor du plejer at finde dine podcasts, og vi udkommer cirka hver 14. dag. I mellemtiden så kan du følge os på LinkedIn, og du kan tilmelde dig vores nyhedsbrev.